Hvor mange penge havde I at købe for af mad? Det kan jeg faktisk ikke sige sådan helt bestemt, men altså, jeg købte jo kun købmandsvarer. Ja. Ellers så havde vi selv resten. Ja. Hvad spiste man? Jamen, vi fik ganske almindelig mad. Ja. Som flæsk og flæskesteg og alt sådan noget om søndag. Ja. Var sådan noget specielt mad, som man ikke fik sådan hele tiden? Vi fik altid kartofler i hvert fald. Ja. Kartofler og sovs og kød. Ja. Hvor fik man maden fra? Hvorfor noget? Hvor fik man maden fra? Jamen, den laver vi selv, og det vi havde. Ja. Byttede I nogle gange? Hvorfor noget? Byttede I med maden og ting andre? Vi byttede jo med æg op i købmanden, og så fik købmandsvarer. Ja. Hvad er erstatningsvarer? Ja, det er jo sådan noget som kaffe. Så var jeg ret med kaffe under krigen der. Så der var riks og sådan noget, der blev blandet sammen med kaffe. Ja. Har du andre eksempler på det? Der var jo mange ting, man ikke kunne få. Og så havde man jo også rabatmærker, Ja. man skulle købe. Ja. Dem skulle man have for at kunne købe noget. Ja. Og det var ikke penge. Det var bare sådan en kort, men dem man fik, dem skulle have til at slå til. Det kan jeg huske. Hvor fik man den fra? Men det kan jeg ske huske, hvor vi fik dem fra, men det var noget, alle fik. Ja. Hvad drak I på det tidspunkt? Vi drak altså kun vand. Ja. Og saftevand. Ja. Hvordan fejrede I julen? Jamen, den fejrer vi faktisk, ligesom vi gør i dag. Men altså, der var sådan noget med julegaver. Det var i hvert fald ganske lidt. Ja. Jeg kan huske, min mor, hun pakkede dem ind i avispapir. Fordi vi havde ikke sådan indpakningspapir og sådan noget. Nej. Så det var pakket ind i avispapir. Ja. Fik I slik om julen eller andre dage? Nej, vi fik aldrig slik. Nå? Nej. Kan du fortælle os lidt om den sorte børs? Nej, for jeg var jo så gammel dengang under krigen der. Jeg kan sådan rigtig huske noget om, men jeg kan i hvert fald huske, at min far han arbejdede nede i Brunkul, nede i Søby. Og der var meget sort børs, han nede. Ja. Men det var bare det, jeg ville spørge om. Så tak for nu. Også.